til den her video. I dag har jeg købt Chili Claus, hvor det er, jeg skal prøve at smage sådan en lakrids på vindestyrke ud af 15. Ligner bare de originale. 3, 2, 1. Det kommer hurtigt. Ej, det må jeg godt. Ej, det er stærkt. Det kommer til at vare en halv time. Nej. Der er ikke geofier med. Stop.